Her på DR1 skal vi nu se, om 100 dage uden stoffer er blevet til et liv uden stoffer. 4 unge stofmisbrugere deltog for et år siden i et tv-eksperiment. For åben skærm gav læge og psykiater Henrik Rindum de 4 unge en udfordring. Jeg synes, det kunne være spændende at snakke lidt mere om den udfordring, der var ikke noget, der hed stoffer de næste 100 dage. Pernille, Morten, Søren og Mette. De kæmpede i 100 dage, og 3 af dem blev stoffri. Jeg kan kun give mit råd og sige, hold jer for lort. Mit liv har taget en 180-graders vending, og jeg har aldrig haft det bedre, end jeg har det i øjeblikket. Men hvad er der sket dem, siden tv-projektet stoppede for 1 år siden? Jeg føler bare selv, at jeg står i sådan et stort hul, jeg bare ikke kan komme op af. Er de stadig stoffri? Sådan, mand. Jeg er sej nok. Eller er de faldet tilbage? Nogle gange så har jeg det bare sådan, hvorfor fanden kan du ikke bare op, Pernille? Så bare lad dig dø i det pis. I denne dokumentarserie ser vi fremad i de 4 unges liv. Men vi graver også tilbage og stiller et centralt spørgsmål. Hvorfor har de ikke fået den rette hjælp, længe før de kom med i et tv-program? Og hvordan kan det lade sig gøre at falde igennem det ellers fint maskede sikkerhedsnet i Danmark? Jeg forstår bare ikke, hvorfor der ikke er nogen, der vil hjælpe mig. Og så det, de tilbyder, det er jo helt hul i hovedet. Ja, okay. Yes. Lad os komme i gang, Henrik. Jamen lad os prøve at rette søgelyset mod det, som de her 5 udsendelser kommer til at handle om. Så må jeg sige, at i det her forløb, vi har været igennem her, jeg har set 4 sager. Du har set hundredvis af sager. Hvis jeg vil rette søgelyset mod den hjælp, som mange unge stofmisbrugere får af kommunerne, hvad vil jeg så finde ud af? Så vil du opleve, at ud af landets 98 kommuner, så er der langt hovedparten ikke den nødvendige ekspertise til at kunne håndtere de her opgaver. Og dermed så ender det altså i noget værre magtværk i mange situationer. For at undersøge de unge sager, skal vi helt tilbage til de allerførste prøveoptagelser. Det er januar 2010. Hej. Og den første, vi optager, er 22-årige Pernille Jørgensen fra Struer. Filmer du nu? Ja, men jeg skulle bare lige prøve at lave en prøve en gang. Okay. På det her tidspunkt ved vi slet ikke, om Pernille skal være med i tv-projektet 100 dage uden stoffer. Vi ved kun, at Pernille har taget stoffer, siden hun var 15. Jeg holder mig helt mest til amfetamin. Altså, jeg har jo prøvet lidt af hvert, men det er fordi, at amfetamin det går op og gør sådan, at jeg bliver glad. Altså, det gør det så ikke den næste dag, men altså... Det er en eller anden måde for mig at sige pause fra min rigtige jeg. At komme hen til den person, jeg gerne vil være. Men jeg er så også en af dem, der ikke kan nøjes med en enkelt streg. Altså, når jeg først er startet, så skal jeg virkelig have meget, og det skal være sådan, at jeg kan godt lide det der, men nærmest svæver lidt mellem liv og død. Altså ens hjerte, det hammer meget, og man sidder med koldsved, og man har trip og sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Jeg har bare... Det kan jeg bare godt lide. Struer Kommune står der her, det må det være her. Pernille har fået at vide, at hun i dag vil få et vigtigt svar. Jeg håber virkelig, de ser jer. Struer Kommune skal beslutte, om de vil igangsætte et behandlingsprojekt for hende. Ja, nu må vi se, hvad de siger i dag. Jeg er i hvert fald spændt, om de siger ja den her gang. Fordi jeg ser det som en helt stor drejning i mit liv. Altså siger de ja, eller siger de nej. Jo? Fordi det er fra den dag i dag, der kan mit liv vende på et splitsekund. Til det bedre håber jeg selvfølgelig, at det går igennem det her. På det tidspunkt, hvor vi laver de første optagelser med Pernille, går vi også i gang med at filme Morten. Morten Hansen kommer fra København og er 24 år. Da vi møder ham den 1. februar 2010, fortæller han, at han netop er stoppet med at tage stoffer. I dag skal han starte som værnepligtig hos Ingeniørregimentet i Skive. Og han har selv en stærk tro på, at militæret kan hjælpe ham med at holde sig fra stofferne i fremtiden. Det ved du. Helt vildt. Det er for sindssygt. Jeg slet ikke vente, når jeg kommer i gang. Da vi laver disse første optagelser med Morten og Pernille, tror vi kun, at historien skal handle om deres kamp mod stofferne.
Men det viser sig hurtigt, at de også kæmper en helt anden kamp. De har begge haft store problemer med at få den rette hjælp af deres kommune. Men hvorfor er det så svært at hjælpe disse unge? Det er det, vi vil undersøge. Morten, Pernille, Mette og Søren er jo 4 forskellige og individuelle sager. Hvor rimeligt er det at bruge 4 konkrete cases til at sige noget som helst om det system, der er sat til at hjælpe unge stofmisbrugere? Altså, jeg synes, der er en vis rimelighed i det, og rimeligheden ligger i at vise den kompleksitet, der ligger hos de her unge mennesker. Og dermed, hvilken krav der er til kommunerne om at skulle håndtere disse forskelligheder, og det kan de ikke. Jeg er ikke til stede i øjeblikket. Hvis du fik den rigtige hjælp, for eksempel det her, tror du så, det kunne lykkes for dig at stoppe helt? Ja, det håber jeg da. Fordi jeg bliver jo beskæftiget med noget, og vil hele tiden få det bedre. Jeg har det sådan lidt... Hvis jeg havde det godt, så havde jeg ingen grund til at tage stofferne. Altså, hvis jeg nu har det godt med mig, ikke? Så vil jeg have det fint nok med ikke at tage stoffer. Men der var jo også en grund til, at jeg startede. Det var, fordi jeg havde det skidt og sådan noget. Altså, jeg startede ikke, fordi jeg var nysgerrig og sådan noget, for jeg vidste godt, at stoffer, det var forbudt. Pernille er fra Hanbjerg, lidt uden for Struer. Hun er vokset op med begge forældre, som den ældste af 4 søskende. Moren arbejder som køkkenleder og faren som klejnsmed. I folkeskolen begynder hun at blive mobbet, dels med forskellige fobier, og dels med, at hun har eksem og astma. Et meget lavt selvværd udvikler sig langsomt til et stadig større problem, og Pernille udvikler anoreksi. I 8. klasse starter hun på at skære i sig selv. Det er på dette tidspunkt, at hendes stofmisbrug begynder. Men hvis vi prøver at skrue tiden tilbage til, da du boede i Struer Kommune, og den første gang, jeg overhovedet mødte dig og sådan noget, der kan jeg huske, at du gik jo og kæmpede på det tidspunkt med at få noget hjælp fra Struer Kommune. Ja. Kan du prøve sådan helt kort bare sige, hvad du synes om den hjælp, du har fået fra Struer Kommune? Jeg kan jo ikke beskrive noget, som ikke har været en hjælp. Så de har ikke hjulpet mig overhovedet. Det har de jo ikke. Altså, de har gjort mit liv meget værre. De har ligefrem gjort dit liv værre, synes Ja, jeg. det har de. Pernille har en mappe fyldt med papirer. Vi kan se, at kommunen har gjort meget for at få undersøgt, hvad hendes stofmisbrug egentlig skyldes. Hun har fået lavet flere neuropsykologiske undersøgelser, som konkluderer, at hun har haft omfattende psykiske vanskeligheder, som depression, spiseforstyrrelse, angst og fobi. Jeg tror, jeg tager hjem til de gamle i aften. Mine forældre, og så får en snak med dem, og så sidder og hygge lidt. Og nogle gange kan det godt køre for meget kommunesnak. Men altså, mine forældre, de er jo også meget frustrerede. Hvorfor kan de ikke bare hjælpe deres lille datter, ikke? Fordi de er jo ligesom magtesløse. Jo, de hjælper mig jo, men altså, der er jo sådan lidt mere professionelle ting ind, for at jeg kan få det bedre. Pernille bor i sin egen lejlighed, og kommunen betaler for, at hun kan få støtte til at bo selv fra det, der hedder den Sociale Udviklingsfond. Men i hendes papir står der direkte, at behandlerne i den Sociale Udviklingsfond vurderer, at det ikke længere er forsvarligt at tilbyde Pernille Jørgensen en bostøtteordning som den, hun har nu. Hun har behov for et sammensat lærings- og behandlingstilbud eller behandling på døgninstitution. Nu kommer telefonen så. Hej, det er Pernille. Hej. Hej. I skulle have haft min sag op i dag. Mødet er desværre blevet aflyst. Det var i går. Var det i går? Ja. Hvad har I så fundet frem til? At mødet er blevet aflyst. Morten Hansen er fra Hvidovre ved København.
Han er vokset op hjemme hos sin mor og stedfar, og som 13-årig kommer han på kostskole. Her begynder han at ryge hash, og senere bliver det konstateret, at han har ADHD. Morten gennemfører aldrig en uddannelse. Han begynder at tage flere stoffer og kommer på kontanthjælp. Det eneste, han holder af, ishockey, må han opgive, da han kommer på kostskole. Morten får gennem sit liv masser af hjælp af kommunen, men de fleste af projekterne går galt. Da vi møder ham, er hans håb, at militæret bliver hans første succesoplevelse. Så hvad siger du til første dag i forsvaret? Det store. De skal lige vende sig til, at der står en eller anden klam nar over, ikke? Men der skal nok komme. Gælder det tredje deling? Ryk ud. Okay. Når jeg møder unge, så er mit udgangspunkt ikke så meget stofmisbruget, men det, der ligger til grund. Jeg ser mere stofmisbruget som en selvmedicinering over for nogle fundamentale problemer, de har, end jeg ser, at misbruget er noget, de gør, fordi de vil have det sjovt. Men kunne du ikke vente den om, i stedet for ligesom at kritisere systemet, så sige, jamen nu må jeg også stille nogle krav til de unge? Jeg vil kunne stille krav til de unge i det øjeblik, jeg kan begynde at give dem en erstatning for det, som stofferne gør for dem. I Pernilles papirer kan vi se, at kommunen bestiller en psykologundersøgelse, der anbefaler et særligt behandlingsprojekt med fokus på små, sikre succeser. Projektet indeholder netop de elementer af støtte og behandling, som Pernille Jørgensen har behov for, skriver psykologen. Og nu venter Pernille så på, at kommunen beslutter, om de vil følge psykologens anbefalinger og igangsætte behandlingsprojektet. Ja, goddag, det er Pernille. Hej. Hvad bliver det til i dag? Jamen, det kan jeg sige, det er, at vi har holdt sagsmøde i går, og på baggrund af den neuropsykologiske undersøgelse, der foreligger, vil vi gå videre med at finde, hvad vi tænker, der vil være et egnet tilbud til dig. Hvorfor er det, at det ikke er godt nok det projekt, de har lavet? Og det er jo ligesom også det, han foreslår i papiret, at det er det, der skal til. Jamen, det er vi vurderet, og det er skudt over målet i forhold til det behov, du har. Så det er over målet for det behov, jeg har? Det er overkompenseret. Nå, men så jeg har ikke brug for så meget hjælp? Ikke så meget som en ekstra støtte, som har anbefalet i det nye projekt. Det har vores visitation vurderet, at det er for meget. Okay, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi snakkes vel ved om nogle måneder, så ja. Hej. For helvede. Jeg forstår bare ikke, hvorfor der ikke er nogen, der vil hjælpe mig. Og så det, de tilbyder, det er jo helt hul i hovedet. Hej, far. De har sagt nej til projektet. Det har de jo ikke, far. Jeg skal jo vente de der par måneder. Så må vi finde ud af, hvad der sker derfra. Ja, det er noget hundelort. Så, ja. Men vi snakkes ved, far. Ja, det ved jeg også godt. Hej. Ja, men altså...